Hej, jeg hedder Louise Skrøder, og jeg kommer fra Nørre Gymnasium, og vi står herude foran Sundhedshuset Vandløse, hvor at Seniorklubben Vandløse holder til. Jeg har mit AT6-forløb valgt at fokusere på kommunikation, begrænsning af muligheder for de ældre i samfundet, og hvordan de synes, at deres muligheder og begrænsninger er inden for kommunikation i forhold til computer. Så skal vi gå ind og hilse på dem? I Seniorklubben Vandløse tilbyder de computerundervisning et par gange om ugen, hvor man kan komme ned og få hjælp med sin egen computer. De er åbent hver onsdag fra 10 til 12. Det er jo meget lettere, fordi der er mange flere muligheder. Facebook og har jeg også sådan våget mig ind på. Okay. Ja, Så det er da ganske spændende. og du kan godt selv finde ud af at gå på nettet uden hjælp. Sagtens. Indimellem problem. Nej, men det går. Ja, jo, det går udmærket. Ja, stort set kan jeg godt. Ja. Har du modtaget undervisning i computer? Ja, det har jeg også haft på mit arbejde. Ja, hvilket arbejde har du haft? Jeg har været bogholder og regnskabschef. Ikke her. Nej. Men altså, det er mange år siden. Jeg har jo brugt det meget i mit arbejde. Så. Okay, hvad har du arbejdet med? Jamen, jeg har været på kontor. Ja, jeg har gået på forskellige kurser sådan i årens løb. Okay, har I undervisning hernede i klubben? Det har vi. Ja. Ja. I hvor mange dage om ugen? Et par dage om ugen, der er både for begyndere og for øvede. I Seniorklubben Vandløse kom de ældre ned for at søge samvær, men også for at søge hjælp fra de andre ældre medborgere, som kunne hjælpe dem med brug og viden om computere. Hvilke udfordringer synes du har i forhold til din computer og kommunikation? Jeg har vel nok kun den udfordring, at jeg ved for lidt om det, og kan meget nemt blive usikker, hvis det driller. Sådan så, hvis der kommer et eller andet, jeg ikke lige forstår, så er jeg ikke nysgerrig, eller hvad skal jeg sige, jeg bliver bange for det. Så går jeg hellere baglæns, end at gå ind og se, hvad sker der så. Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, jeg synes, jeg har den til det, jeg skal bruge den til. Det synes jeg ikke, når jeg først har sat mig ind i det, så går det fint. Jeg har faktisk fulgt den digitalt, altså lige fra, der faktisk næsten ikke var noget, ikke? Og så til nu. Så du har fulgt med i udviklingen? Fuldkommen, ja. Det var mere sådan den digitale post, som jeg synes kunne være en udfordring med e-boks og alt det der. Ikke? Ja, e-boks for eksempel. Ja. Hvis du skulle komme med et løsningsforslag til andre ældre, som måske har svært ved det her med computer, hvad kunne så gøre det lettere for dem? Det kunne nok være at købe du kan, de hedder de der computere fra ældresagen. Ja. Hvor det hele er programmeret ind næsten, ikke? Jeg har ikke været på kursus herinde, men jeg kunne forestille mig, at nogle kurser skulle være mere intensive, med, hvor der sådan en som jeg sidder med en person ved siden af, og virkelig har tid til at selv finde ud af tingene. Den anden forklarer, men man skal selv sidde. Det er ikke nok, en anden siger, at du skal gøre sådan, eller du skal gøre sådan. Man skal selv have lejlighed til det. Så et intensivt kursus, der virkelig får den ene person til at være med. Kommunen, de måske gør lidt mere, altså giver sundhedsassistenter og hvem der ellers kommer hjem, lidt mere tid til at tage sig af dem. Det er nok for hurtigt for mange ældre i samfundet, ikke? Med alt det der, de skal sætte sig ind i, og de giver op næsten inden de starter, ikke? Jo. Alle dem, der ikke har haft noget før, ikke? Med arbejdet og noget, de giver op før. Hvad kunne være et løsningsforslag for dem? Ja, der er jo så mange måder, de kan blive sat ind i det, ikke? Hvis de vil, og der kommer nogen ud og viser dem, men det er jo svært. Det er svært mange gange for ældre at huske alt det der, ikke? Jo, okay. Det er det. Så kunne være en huskeliste et løsningsforslag, eller at der kom noget mere undervisning, eller? Der er jo allerede meget undervisning, ikke? Men nogen, de giver næsten op, inden de starter, ikke? Fordi de mener, det kan de ikke. Kan de ikke kapere, vel? Så noget motivation måske kunne være vejen frem? Ja, jo. Det kunne det jo selvfølgelig nok, ikke? Men jeg synes bare, at der skal være en grænse. Altså, når folk er over 75-80 år, ikke? Så er det svært for dem at sætte sig ind i den, hvis de aldrig har haft det før, ikke? Jo. Det er det. Det er ikke, om jeg kan komme med noget løsningsforslag, for der er jo mange, der altså med det samme siger, det vil jeg ikke have noget at gøre med. Og så skal det jo være lige meget, om du kommer med nogle løsningsforslag, for de vil ikke, altså. Måske har man aldrig arbejdet med en computer, eller har aldrig haft en computer. Så kan det jo være lidt dyrt at gå hen og skal anskaffe sig en, ikke?
Hvad er dit syn på det moderne samfund, og hvilke begrænsninger og muligheder synes du selv, du har? Det ved jeg ikke. Altså samtidig kan man jo godt føle, altså, at det går lidt for stærkt det hele. Jeg synes samtidig, det går for stærkt i det moderne samfund. Det er måske nok, det er også nogle begrænsninger ligger, at hvis det kniver med at følge med, så føler man sig begrænset lige med det vunds. Jeg gør i hvert fald. Jeg kan hermed konkludere, at de ældre ikke selv synes, at de har de helt store problemer i den digitale verden. Men hvis de skulle komme med et løsningsforslag, ville det være, at der skulle være flere intensive kurser, hvor der var flere mennesker til at kunne sidde ved siden af den enkelte, og dermed hjælpe dem med lige netop deres computer og hvordan den fungerer. De ældre synes, at det hele går lidt for hurtigt i det nye samfund, og der skulle derfor være en naturlig fritagelse, når man kommer op i en høj alder, og derfor ikke har overskud til at skulle lære noget nyt.